Halløjsa! Nå, i dag skal jeg have sat den der vin over til fundraiser, men allerførst skal vi lige snakke gær, for det er en stor del af det, vi skal have i, det er at finde ud af, hvad for en gær vi skal bruge. Og når I skal lave et projekt som det her, ikke, hvor vi snakker, det skal være noget der går forholdsvis hurtigt, det er lavet ud af noget med must, vi har købt i supermarkedet, det skal være drønsødt osv., så er det ikke så vigtigt, at vi vælger en gær, som har sådan nogle helt specielle egenskaber, sådan vi normalt kigger efter, når vi brygger vores vin, ikke? Og et rigtig godt eksempel, det er for eksempel... Her har alle mine gær. Det er for den her. Den her. AW4. Jeg skal sige, jeg er ikke sponsoreret nogen af dem her. Det er bare dem, jeg har nede i min lille gærbeholder her, ikke? AW4. Det er bare et eksempel på noget, hvad jeg ikke vil vælge, ikke? Altså, medmindre det er det eneste, der er derinde. Der står det en Premium Wine Yeast. Det kan vi godt lide. Og så står der så, at den er highly aromatic white and rosé wines, such as Sauvignon Blanc, Sémillon, Riesling, dessertvine og mere. Og det her, det er den, jeg normalt bruger, når jeg laver stikkelsbærvin. Og grunden til, at jeg bruger den her til stikkelsbærvin, det er fordi, at da jeg tænkte på, hvordan jeg gerne vil have den der lidt tørre stikkelsbærvin med lidt bobler på osv., så var det, at Sauvignon Blanc, og Riesling, det var lige i øjet. Det vil sige, når man laver noget med den her, så er vi så ude i, at vi kan lave nogen, der har de nuancer, eller det er der, hvor vi er. Og fordi at stikkelsbærene i forvejen ligesom gerne vil derhen, så er det en perfekt ting. Men fordi vi skal sådan søde den og hårdrede meget, så kommer det ikke rigtigt til sin fulde her. Og derfor så vil det være synd at bruge sådan en der. Ikke fordi den er specielt dyr, men hvis man havde noget andet, kunne man bruge det. Hvis I kun det, men altså selvfølgelig som udgangspunkt, hvis I kun har én gær, så bruger I bare den. Det er meget mere, hvis I ligesom mig har nogle forskellige. Så er der mjødgær, den vil jeg ikke bruge. Så er der for eksempel den her. Det er en S04. Og det er en, der bliver brugt til vine, men det er faktisk også en, der bliver brugt meget til ciders. Og der er også nogen, der bruger den til visse typer øl. Det er den her god, der er. Den efterlader sådan en, det efterlader en restsødme, okay? Og det er nok derfor, at den bliver brugt til ales og sådan noget. Fordi der vil man godt have dem lidt sød. Men fordi at det, vi skal lave, skal være drønhammerne sødt, så er det ikke helt i min optik det med at efterlade noget restsødme, fordi den vil alligevel ikke komme til sin ret, og man vil ikke ligesom kunne fornemme det der, ikke? Det gode ved sådan den her, det er, at der faktisk er 11 gram i den, 11,5 gram, og den er faktisk til 20-30 liter kan den fermentere. Og det vil så sige, at hvis nu skal vi jo lave flere forskellige liter, så der vil være godt med den her, for så den er nem at dele over i flere bøtter, ikke? Så der vil den være god. Men der, hvor jeg tror, vi skal hen, det er nok sådan noget som den her S09. Og der er flere grunde til den. En af dem, det er, at den er løbet på datoen, og derfor så tror jeg, det er godt, vi får den brugt. Og noget andet er, at den bare hedder Good Rounded Strain for Country Wines, Sweet Sparkling Wines and Ciders. The best choice for high alcohol and fortified sweet wines. Jeg tror, den er god, den her. Og det er den, fordi at den er nem at bruge. Det her er sådan en rigtig god begyndergær. Som man vil kunne bruge. Det bliver brugt meget til cider. Alternativt kunne jeg også bruge den her. Det her er sådan en dansk produceret vingær. Jeg tror nok, den bedre i Danmark. Nå, der står sgu Canada på den. Noget andet kunne også være den her Lalvin. 71B-1122, det er også en vingær, den er meget allround, og den vil også være noget, man kan bruge her. I denne her, skal man blive med på, der er 5 gram i den, og den er til 23 liter, så selvom at der er mindre end den her, så er det faktisk den meget potent, ikke, kan man sige. Ikke? Så derfor så vil man sagtens kunne, selvom at der er mindre den her, så kunne man sagtens brække den over i flere dele, ikke? Også uden man bruger gærstarter og sådan noget. Så det vil være nok en af de her to her, og fordi at denne her, så skal jeg lige se på datum på den her. Det står sjovt nok ikke på den. Og det står det op. Ja. Fordi den her den er løbet på datoen, så tror jeg, vi bruger denne her. Og så og så ser vi, om vi kan starte den alligevel. Altså, udløbsdato på gær. Altså, så længe det har været holdt tørt. Nu har jeg sådan en plastikboks her, hvor der ikke er noget fugt ned i. Hold det tørt, og så videre, så kan det faktisk holde så længe. Altså, også uden det på køl. Det er jo sådan set tørt gær. Så det skal I ikke være bange for. Hvis den ikke starter med at gære super hurtigt, så ved man jo, at gæren er for gammel, og så hælder man jo bare noget andet i. Det gør ikke noget. Igen,
til det her projekt, der er det ikke så vigtigt. Så det er det, jeg vil gøre. Jeg går i gang med at desinficere nogle flasker, og så går vi i gang med at få sat den her over. Det er ret vigtigt at huske, at når du står og desinficerer, nu står jeg også og desinficerer flere forskellige glasballoner, fordi vi skal sætte den i gang. Og der bruger jeg den samme væske. Så den samme væske, den kan du så tage herfra, og så føre en ny en, og desinficere osv. Lige indtil sådan bliver klamt. Ikke? Det er klart, hvis lad os sige, der var noget mug i bunden, man ligesom skulle have desinficeret sig ud af, og sådan noget, så ville man jo have vasket det ud, men så er jeg ikke sikker på, at jeg vil bruge den igen, hvis der var sådan nogle stykker, der flød rundt i det der desinficeringsvæske. Men det er selvfølgelig her, hvor det sådan set bare er nogle glasbørner, og der er rent, der skal desinficeres, så vil jeg bruge det igen og igen og igen. Og i tilfælde af, at du skal, lad os sige, du har noget, der er klar til at blive flasket, og så flasker du, så kan du lave noget, du kan vaske flasker i, og så bagefter kan du faktisk bruge det samme til at desinficere spanden og sætte noget ny over, og bruge det samme til at desinficere dine redskaber og gærlås osv. Så på den måde, så kan man bruge det samme igen. Der er nogen, der også gemmer de der desinfektionsspader og bruger dem over flere gange, men altså over flere dage og sådan noget, og det kan man sagtens gøre. Men jeg har ligesom ikke noget sted her i huset, hvor at jeg kan stå, og det ligesom er, at det kan stå i at være ugeneret, så derfor så hælder jeg det ud, ikke? Og så er der også noget andet, det er, at jeg plejer at lave sådan en desinfektionsspad nede i vasken, når jeg vasker flasker, og så det ryger ud af afløbet efterfølgende der, fordi vi kan ikke have sådan en vasken stående ved det i flere dage. Jeg har følt ret praktisk at bruge vasken til at desinficere i, fordi man har vandet lige ved hånden, og når man ligesom er klar til at slutte projektet af, jamen så er det bare at tage bundproppen op, og så skal man ikke tænke mere på det, så det er sådan ret lækker. Men det giver god mening at genbruge det her desinfektionsbad her, fordi at det er jo ikke helt billigt, det der desinfektionsvæske, og specielt det gode af det, altså det koster måske sådan 100 kroner for en flaske, og det er drøjt, men det koster også nogle penge. Så det vil jeg i hvert fald anbefale, hvis du er på den. Det går ud fra, at det hele kan være der, fordi at det kunne det jo i den anden. Det kunne det næsten. Yes. Husk, selvom at du har hældt ud her, og så får den her skyllet af med rent vand, inden du bruger den, ikke? Altså selvom når man desinficerer, så skal det også lige skyldes af, ikke? Noget, som jeg siger tit og ofte på, på de kurser, som jeg er på, det er jo, at hvis man... noget, som jeg tit og ofte siger, det der med, at man skal skylde af med rent vand og sådan noget, ikke? Og hvis man henter sin brygge tips og tricks på internettet, og typisk fra udlandske hjemmesider, så står der typisk, at man skal bruge noget filtreret vand, og man skal bruge noget distilleret vand, osv. osv. Der skal man huske på, at vi jo i Danmark er meget privilegeret og har noget rent vand i hanen, så du kan godt skylle af med det vand, der kommer ud af din hane. Det er i Danmark, lige bortset fra meget få boringer og få byer i Danmark og sådan noget, der har nogle problemer med det, men i helt generelt set, så er den vandkvalitet i Danmark lynhøj. Og det vil sige, at du kan sagtens skylle af med vandet fra hanen, uden der skulle være risiko for noget. I udlandet har man ikke den luksus. Og selv i sådan et sted som Amerika og sådan noget, der er der jo vandet, der kommer ud, der kan være kloret og sådan noget. Ikke? Og det er vi ikke interesseret i, når der kommer klor ned i vandet, vi skal stå og så brygge med det. Ikke? Så skal man lige huske på det, at man kan sagtens bruge vandet fra hanen i Danmark, selvom der på udlandske sider står noget. Et lille tricks, når det er, at man skal få gær ned i sådan en glasballon der. Jeg kan ikke lide, at der kommer gær op af siderne på den. Det burde ikke være noget problem, men jeg synes ikke, det er særlig fedt. Jeg vil gerne have gær ned i den. Og man kan sådan set godt ligesom stille og roligt stå og prøve at ramme osv. Men der kan være problemer med, at det kommer op af siderne, og så kan det være et problem med at tørre det af, fordi nu er den jo desinficeret ned i, og så... I ser med på, hvad dilemmaet kunne være. Derfor så det jeg gør, det er, at jeg tager og åbner min pakke. Dut. Og så hælder jeg med trakten her. Hælder jeg. Bum. Cirka halvdelen. Sådan der. Gemmer jeg lige halvdelen til senere. Og så er det jo faldet direkte ned. Og så ligger der noget der. Og det vil så sige, når jeg så tager min æblemost og hælder igennem der, så kommer resten ned. Og der kommer faktisk til at ske flere forskellige ting her, fordi at, altså der er flere fordele ved det her.
Den ene fordel det er jo, at når æblemosten kommer ned i, vi kan se her. Så lige vender kameraet her. Så den anden fordel, der gør det her, det er jo, at nu ligger det her, hvad hedder det, gær dernede. Når jeg så tager min æblemost og hælder igennem her, så bliver det med det samme blandet rundt. Okay? Der sker jo en lille bitte smule iltning af væsken, når man gør det her. Det kan man jo se, fordi at det skummer lidt her. Og så ilter det væsken en lille smule. Og der er rigtig mange bryggere, som, hvor det vender lidt i maven på dem, når de ser sådan noget som det her. Fordi man går ind og laver en iltning af væsken, og der kan så ske en oxidering, og der kan ske alle mulige ting og sager. Og hvis I ligesom mig også laver eddike og sådan nogle ting, så må man vide, at det her det er sådan noget iltning af væsken, og det er noget med nogle eddikesyrebakterier, det vil vi ikke gøre, bla bla bla. Der er mange forskellige religioner, der kommer til sådan noget brygning, og nogen kan godt lide at ilte, nogen kan ikke. Jeg har sågar set nogen gøre det, at de putter gær ned i, putter den her på, putter proppen på, altså ikke gær, men proppen, og så bare ryster den, for ligesom at få iltet væsken helt vildt meget. Der er forskellige måder at gøre det på. Jeg kan bare sige en ting, det er, at hvis der er en lille smule iltning af væsken, altså hvis der er lidt ilt i væsken her, så vil gæren udvikle sig hurtigere. Fordi gæren skal bruge ilt for at udvikle sig her i starten. Og det vil så sige, at der vil der være en højere, altså en hurtigere udvikling, og det vil så sige, at gæringen vil komme hurtigere i gang. Den minimale form for, den minimale iltning, der er her, det er ikke noget problem i den her situation her. Den her æblemost her, den er oxideret. Så løbet er kørt. Derfor så, ser det faktisk mere som en plus, end jeg ser som en minus. Men man kan selvfølgelig lade være med at gøre det, hvis man synes, at man er meget i den retning. Ikke? Men jeg vil sige, at det er cool burger. Så, nu kommer den femte på her. Og så holder lige øje med, ikke at bare hælde 5 liter på, men bare lige der, hvor den er. Fordi at der skal også ligesom være plads til, at den kan skumme lidt op, når den står gær. Nu er den hældt op, og der er næsten 5 liter på. Hvad hedder det? Mit mål det er at lave 10 liter. Og så kunne det godt være spørgsmål, hvorfor laver du så ikke det her i en 10 liters spand? Det er simpelthen noget at gøre med, at jeg ønsker at lave en, der har en bajso. Og så ønsker jeg at lave en, der har lidt ingefær i. Fordi jeg har lidt ingefær i køleskabet, og så tænker jeg faktisk, at vi skulle lave en af dem, hvor vi putter nogle ingefærstykker med ned i, der får lov at sidde og boble lidt rundt, og sidde og gære lidt med, osv. Og det er derfor, jeg laver small batches her, så kan vi lave flere forskellige. Det skal jeg også lige tænke over derhjemme, og det er også det, som i min bryggebog, Sejl og Frugtvin, det som der virkelig er en af de store teser i bogen, det er jo små batches, man laver, fordi så kan man tillade sig at gøre det. Til stedet for, at man har sådan 10 liter en eller anden sød æble, så har man 5 liter af en sød æble, og 5 liter af en, der har lidt ingefær i. Det kunne også være noget rosmarin, det kunne være noget timian, altså slår løs. Når man laver små batches, så kan man tillade sig at eksperimentere, fordi hvis det bliver noget møg, så er det kun 4,5-5 liter, man har lavet, så det er ikke, så det er ikke sådan et stort katastrofe, frem for hvis jeg har lavet meget mere. Så kan man så sige, at når man så har lavet en lille batch, og man finder ud af, hvor meget ingefær man får ud, og man tænker, det var faktisk ret godt, så kan man jo skalere opskriften op til en 25 liter, hvis man tænker, at det der var den bedste side, og så kan man lave den igen, imitere det med det samme æblemost og den samme mængde. Man skal bare lige huske, når man skalere op, at så vil man jo ikke skalere lige så meget ingefær op. Ikke? Der, når man skalere opskrifter op, så de der smagsgiver, de bliver ikke ganget lige så meget op, som æblemosten vil gøre. Ikke? Så dobbelt så meget æblemost, skal man ikke bruge dobbelt så meget ingefær, og så videre. Det er en helt anden video. Sådan, nu er det allerede sat på der, og fordi den er ildet, så har nogle af jer lige fået maven lige vendt, fordi det hele er blevet ildet. Men jeg siger god for det, og jeg siger, fordi så starter gæringen meget hurtigt. Og nu er den æblemost også en, der står her inde i stuen, så den er stuetempereret. Ikke? Sådan, op med den her. Og så skal vi bare have noget gærlås på og så videre. Og så skal jeg lige finde ud af, hvor meget ingefær der skal i den anden. Ja, nu har vi fået sat noget gærlås på den her. Der er lidt vodka i den der. Og så skal vi lige skrive et lille hurtigt label til den, så jeg kan kende forskel på dem. Så vi skriver 29. april, det er hvor vi satte den i gang. Og så skriver vi almindelig sød cider, ikke? Bum. Så ved vi, når den er sat over, og så kan jeg ligesom holde øje med, så kan jeg ligesom holde øje med, hvornår den
forventer, at den bliver færdig. Det er sådan en lille portion her. Den plejer at sige 1-2 uger, men det er varmt nu og så videre. Og jeg har også tænkt mig at stille den et sted, hvor den virkelig kommer i gang. Som sagt, det der lovmarked er faktisk om 21 dage, så om 21 dage skal den være færdig, men jeg tænker, det er sagt, hvad jeg skal gøre. Jeg har i hvert fald ingen stress. Mens jeg lige stiller den her forbi. Så nu er den der vej, nu skal vi så i gang med at sætte den anden ovn, der skal være en lille smule ingefær i. Og så vil jeg bare lige sige, hvis du kunne tænke dig at støtte kanalen, så er det bedste, du kan gøre, hvis du også vil have noget ud af det selv, det er at købe min bog, Cider Frugtvin. Den kan du købe ind på min hjemmeside. Der er alle de teorier, og der er masser af opskrifter osv. Og så kan du hurtigt komme i gang med at brygge. Og hvis du tænker, du måske ikke er helt klar på det der med at købe sådan en bog endnu, og du har e-regionen på din telefon, så kan du gå ind lige nu, mens du sender video, lige pause den, tag telefonen op, e-regionen, find Cider Frugtvin, og så lån den. Det støtter faktisk også mig, fordi man får en lille bitte smule for Kulturstyrelsen, når man låner sådan en bog på biblioteket. Så det kunne også være en måde, du lige støtter den her video på, bare lige ved at tage telefonen op og læse den, og så kan du se, om det bogen er noget for dig. Ja? Nu skal vi finde noget ingefær. Det der er med sådan noget ingefær her, det er, at det er sgu lidt drilsk, ikke? Fordi alt afhængig af, hvor du har købt det, og er så alt afhængig af, hvad det er for noget type, for der er nemlig også ligesom alt andet, så er der forskellige typer ingefær, så, hvad hedder det, så kan det være meget eller lidt stærkt, så det kan være praktisk talt umuligt at finde ud af, hvor meget ingefær der skal i. Altså hvis jeg skriver 100 gram, og du går ned i en asiatisk butik og køber noget af det, der er meget stærkt, så vil det 100 gram, det vil smage helt anderledes, end hvis du går ned i en helt almindelig supermarked, hvor det her er købt og køber det. For det er typisk ikke lige så stærkt. Min erfaring det er, at det der ingefær som det her, som er i sådan nogle meget tykke stykker, det plejer at være mindre potent end det der, der er i det lidt tyndere. Og det ved jeg ikke, hvorfor er, og hvis du ved det, må du godt lige skrive ned i kommentarstationen. Men det er i hvert fald min erfaring, at det kan være meget stærkere. Og jeg ved det faktisk, fordi at i kagebogen, jeg har skrevet, der til sidst i den er der faktisk nogle drikkevarer, man kan lave til sine kager også. Og der er en af dem, det er sådan en ginger ale, der er ret lækker at få til sådan en cheesecake. Og hvad hedder det, den ginger ale er baseret, altså opskriften, mængden af ingefær er baseret på den her slags ingefær, fordi det er den, som jeg tænker, de fleste går ned og køber, fordi det er der supermarked, mens de handler ind osv. Men så hvis man skifter ud med noget af det der andet hardcore ingefær, så bliver det bare sådan, nu er det sådan, så at når det kommer til ginger ale, så må det jo godt være ret stærkt, så hvis det er en meget stærk ingefær, kan man bare tynde den længere op og sådan noget. Ikke? Men her, i sådan en tilfælde her, så kan vi jo ikke efterfølgende fortynde den, og derfor er det lidt svært. Det som jeg gør, det er, at jeg tager sådan en finger af her, sådan en god tommelfinger. Den får jeg skrællet, og så får jeg vasket den godt og skrællet den ned i nogle bitte små stykker, ned i min glasballon. Og så har jeg det med som en test. Så vejer jeg det her og smutter på. Og så mellem dig og mig, så gør vi sådan, så at hvis det her ender med at blive sådan en rigtig god ingefærsmag, så putter jeg læben på, hvor der står ingefær, og så kan folk smage ingefær. Hvis man ikke kan smage den ingefær, for det her var alt for lidt, okay, så lader jeg bare være med at skrive noget på. Og så er der ingen, der ved noget. Okay, og så ved jeg bare til næste gang, så skal jeg putte noget mere i. Så, ja, brug din mave for dem. Altså, når man ser på det her, så ser det ikke ud af meget. Og igen, det er jo, igen, vi er ude noget test, og det vil vise sig, om det er en, om det er den, hvad kan man sige, den korrekte mængde. Men man skal lige huske på, at det her skal jo stå og gære i 1-2 uger, og det vil sige, at det her skal jo stå og trække med i 1-2 uger. Så hvis du putter hele ingefær ned i, så bliver det for meget. Ikke? Så det er jo ikke sådan noget, der bare lige skal trække som en te i 4 minutter. Det skal stå i lang tid. Så derfor så skal man lige huske på det, også når man putter smagsgiver i. Og det er også derfor, at jeg typisk også kan opfordre til, at man kan lave et udtræk af en smag i noget alkohol eller noget andet, sådan en snaps eller sådan noget, og så hælde det i bagefter smag til, i stedet for, at man hælder det i og kommer for meget i. Worst case, det værste jeg kan tænke på, det er, at man putter fire kanelstænger og to stjerneanis og en håndfuld nelliker ned i, og så lader den stå og boble rundt i en uge eller to, og så ved man godt, så bliver det nok lidt for stærkt, ikke? Så det er bedre at lave det som en ekstrakt, man kan smage til med. Bare tip. Sådan her. Så er vi klar, og så bare boble det her ned i ingefærne. Og så, der var en, der faldt på gulvet. Den, der faldt på gulvet, den kommer ikke med. Hælder vi resten af bolden op i den. Og så hælder vi simpelthen bare på her. Og så på den måde har vi sådan lavet to små batches, som ligesom kan noget forskelligt. Det, som jeg bliver spurgt mange gange om, det er sådan noget med, jamen, hvis man så skal have sådan noget, købe sin æblemos.
hvad for noget ølmad synes man så købe? Altså det her, det købte i en Kvickly. Jeg købte også nogle gange i Føtex og sådan noget. Altså det er jo, det sjove er jo, at meget, meget af det der ølmad, det er jo noget, der er lavet til supermarkedet. Det er jo ikke som om, at der er en eller anden lokal Føtex afsted, der har stået og presset æbler ud bagved. Det er jo noget, der er lavet på et mosteri, der bliver lavet til supermarkedet, ikke? Så det, man kan købe det ene sted, det er mindst lige så godt som det, man kan købe det andet sted. Det er jo lavet på mosterier alt sammen, ikke? Så derfor så skal man ikke være så, nervøs for at købe noget forkert på den måde. Det, der sådan set bare er vigtigt, det er, at det æblemost, man køber, har en smag af sådan autentisk æblemost, man vil kunne lave. Ikke? Og som jeg har sagt før, de kommer rasende tæt på et hjemmelavet, et hjemmelavet produkt. Og det gør de jo, fordi at de bliver gjort af de samme ting. Det er nedfaldsæbler, det er alt muligt ting og sager, det er en blanding. Og så og derfor smager det jo meget som det, man laver derhjemme. Og det er også meget det, man er med på. Ikke? Vi ses snart, når vi går videre. Først og fremmest så skal vi føre den her til døren, så vi kan blive færdige med vores 20-dages bryg. Ikke? Altså fra 0 til 20 dage skal det være et færdigt produkt, man kan drikke. Det skal være drønsødt, og det skal også smage hamrende godt. Ikke? Så vi ses snart. Når den her den begynder at boble, så ser vi lige på det. Jeg håber, den begynder at boble, selvom den der gær, den var løbet ud fra brosaden. Vi ses.